8 år og stadig ikke voksen. Tænk, hvis jeg bare var helt perfekt i Sofies øjne, og hun bare kom ind til mig og sagde, hey, skal vi komme sammen? Men nej. Det er mig, der skal tage tændelsen. Tør jeg? It's so good to see your face, he said. Mor, hvad betyder det at elske nogen? Det er, når man holder en person ligesom mig og far. Vi elsker hinanden. Vi snakker bare om, hvad det vil sige at elske en person. Nu kommer du se, at jeg skynder sig afsted i skole. Altså. Hej, god dag. Hej Kasper. Hej Kirsten. Kan du have en god dag? Ja tak, i lige måde. Det er nat. Her er lille Nana. Nana er... Kasper, hvorfor lærer du aldrig at komme til tiden? Kan du sætte dig ned og finde dine bøger frem? Sofie, gider du at fortsætte på side 15? Nat i Algade. Anne er stor. Det er nat, og Anne sover. Anne bor i Algade. I Algade er der en bager. Du kan også se en taxa om næsen. Her er den i Algade. Her ser